Jeg står her ved en af vores engle, som Celia har malet, og der er jo malet rigtig mange ting i vores hus, og beboerne reflekterer rigtig meget på det, og det er det, der er så hyggeligt ved de her malerier. Nogle med katten, der står og skraver længere henne, og cyklen, jeg tager cyklen hjem, siger en af beboerne, og det, der er altid en lille frisk bemærkning, og der er altid noget at snakke om, når vi går forbi. Og det er lige præcis det, der er hyggeligt, når vi går op ad de lange gange.